Jeg var der i morges, og jeg så endnu en samling musik til Guatemala. André Rieu's Kern, Marjorie, har udtalt sig efter års tavshed og afsløret en foruroligende side af den elskede violinists liv. Som 74-årig delte Marjorie sine problemer med Andrés intense turnéplan og hans besættelse af musik, som hun hævder tog hårdt på deres ægteskab. Hendes ærlige indrømmelse tegner et billede af en mand, hvis passion for sit håndværk kan have kostet en personlig pris. Mens fans kæmper med denne nye indsigt, kan de ikke lade være med at undre sig over, om André Rieu's musikalske geni er prisen for hans forhold værd. Deltag og find ud af det. Den stille storm i André Rieu's liv. André Rieu's fortælling er typisk skildret med levende farver, beroligende melodier og venlige ansigter. Observatører ser en glad violinist optræde på en scene prydet med blomster, dansere og instrumentalister. Han betragtes som en person, der spreder harmoni over hele kloden med sine musikalske talenter. Men skjult bag disse fantastiske optrædener er en dæmpet konflikt bestående af regler, strenge retningslinjer og uforglemmelige erindringer, der fortsat hjemsøger ham. En berygtet strid, der chokerede adskillige beundrere og involverede Rieu i en langvarig og udmattende kamp, er blandt de mest omtalte storme. For mange år siden indledte André Rieu en række fortryllende koncerter i Maastricht, sin hjemby. Disse shows var ekstraordinære og tiltrak publikum fra forskellige steder. Programmet bestod af unge panfløjteudøvere fra Rumænien og musikere fra Georges Samfirs gruppe, der bragte en dejlig og ren energi til scenen og tryllebandt publikum. Men hvad der startede som en dejlig oplevelse, udviklede sig uventet til et betydeligt problem for Rieu. Hollandsk lovgivning er meget streng, når det kommer til at beskytte unge kunstnere. Loven fastslår, at mindreårige ikke må være på scenen efter kl. 23. Selvom koncerterne sluttede ved midnat, havde børnene allerede optrådt tidligere på aftenen. På trods af dette kom de kort på scenen i slutningen af showet for at vinke, smile og bukke hurtigt. Denne tilsyneladende harmløse gestus udløste betydelig kontrovers. Myndighederne greb ind og argumenterede for, at børnene var kommet på scenen for sent. Som følge heraf blev Rieu's produktionsselskab idømt en stor bøde. I starten oversteg bøden 200.000 euro, et svimlende beløb, der efterlod mange i vantro. Selvom bøden senere blev reduceret, forblev den stadig ubluhøj. Rieu og hans team fandt bøden urimelig, næsten umulig at fordøje. De hævdede, at børnene ikke havde optrådt efter den lovpligtige deadline, men blot deltog i den sidste afsked, en kort gestus. Derudover fastholdt de, at børnene var blevet hyret af den rumænske trup. Det var en del af, og ikke direkte af Rieu. Loven forblev dog ufleksibel. Embedsmændene understregede, at retningslinjerne var utvetydige, og at det var bydende nødvendigt, at børn ikke var til stede på scenen efter den angivne tid. Det var særligt foruroligende, at denne overtrædelse fandt sted gentagne gange. Ikke bare én gang, men i en periode på 7 på hinanden følgende aftener. Rieu's team mente, at myndighederne burde have advaret dem, så snart de blev opmærksomme på overtrædelsen, i stedet for at vente, indtil alle 7 forestillinger var afsluttet. Desværre blev der ikke givet en sådan advarsel, og som følge heraf forblev straffen uændret. Rieu's advokat argumenterede kraftigt imod den uforholdsmæssige og urimelige bøde, og anså den for uforholdsmæssig i forhold til de begivenheder, der havde fundet sted. Ifølge ham stod straffen ikke i forhold til den foreliggende situation. Børnene leverede ikke en forestilling sent om aftenen. De vinkede bare farvel til publikum i et øjeblik af lykke. Mange opfattede det som en misforstået situation, der udviklede sig til en unødvendig prøvelse. Selv Rieu udtrykte, hvor foruroligende og vantro han fandt hele prøvelsen. Denne konflikt kastede en skygge over en mand, der var dedikeret til at bringe glæde til andre gennem hele sit liv. For at forstå den fulde indvirkning af dette på ham, må man udforske dybden af André Rieu's sjæl og afdække oprindelsen af hans passion for musik. Denne fortælling er også præget af en mild melankoli. Rieu reflekterer ofte over sine formative år og de oplevelser, han havde, før han blev berømt. Ifølge ham selv tror han, at han var et tilfreds spædbarn, da han blev født, men efterhånden som han blev ældre, forsvandt denne tilfredshed. Hans forældre pålagde ham strenge regler i en sådan grad, at han til tider følte sig uelsket. Manglen på varme, kommunikation og tilknytning i deres husstand havde en varig indvirkning på ham. Hans forældre prioriterede streng disciplin. De forstod ikke hans passion for musik, sådan som han håbede. De var ikke kærlige eller trøstende over for ham. Han følte snarere kun stress og regler. Hans barndom var tynget på måder, som andre ikke kan forstå, når man ser på hans muntre væremåde i dag. Denne udfordrende start skabte dog også en modstandsdygtighed i ham. Rieu forklarer, at han finder glæde i at bringe lykke til andre nu som en måde at kompensere for den manglende glæde, han oplevede i sin ungdom. Musik tjente som et tilflugtssted for ham. Der tilbød trøst, ømhed og en følelse af hengivenhed, som nogle gange manglede i hans hjem. Gennem sin musik forsøger han at dele den glæde, han længtes efter i sin egen barndom. Trods den anstrengte og fjerne forbindelse med sine forældre, var der et følelsesmæssigt tomrum i hans hjerte, som musikken gradvist oplyste.
Den store kontrovers påvirkede ham dybt, fordi han altid stræbte efter at sprede glæde og positivitet. Hans mål var at forvandle sin scene til et blændende skue af skønhed. At bryde regler eller såre andre var aldrig hans intention. Da han voksede op, var musikken hans udløb for at hele barndomstraumer, så det var særligt sårende for ham at blive stemplet som uforsigtig. Men efterhånden som han voksede op, fandt han kærligheden. Hvem fik ham til at føle sig ønsket og elsket? Lad os dykke ned i det. En kærlighed, der skabte et musikalsk rige. André Rieu's verden drejer sig om valse, koncerter og venlige smil. Men i sin kerne er en vedvarende kærlighedshistorie. Det har strakt sig over 4 år. Denne historie fortælles ikke med et ekstravagant sprog, men er blevet konstrueret over tid med tillid, samarbejde og dyb kærlighed. André og hans kone, Marjorie Rieu, har udviklet sig sammen og skabt et liv, der fletter musik, familie og ambitioner sammen til en harmonisk melodi. André tryllebinder mange mennesker med sin violin på scenen og udstråler glæde, når han dirigerer sit orkester. Men hvad mange ikke indser, at den virkelige magi starter i komforten af hans hjem med Marjorie. Hun spiller en afgørende rolle i alle hans bestræbelser, lige fra at orkestrere turnéer til at skabe smukke kulisser og udvælge livlige kostymer, som fans verden over beundrer. Hendes indflydelse kan ses i alle aspekter af deres musikalske verden og afspejler deres fælles passion, dedikation og tillid til hinanden. I 1970'erne begyndte deres rejse, og i 1975 skiftede André sig med Marjorie Cockman, en tankevækkende og fantasifuld sproglærer, hvis rolige væremåde komplementerede hans livlige natur. Hun udviklede sig gradvist til hjørnestenen i hans kunstneriske bestræbelser ved at komponere musik sammen med ham. Sammen etablerede de ikke kun succesfulde karrierer, men skabte også en omsorgsfuld og kærlig familie. Deres hyggelige hjem er fyldt med glæde og latter, takket være deres 2 sønner og 5 børnebørn. Deres fælles tro på musikkens terapeutiske indflydelse har påvirket alle aspekter af deres arbejde. De er sikre på, at musik har evnen til at trøste dem, der leder, bringe glæde til dem, der er trætte, og bygge bro mellem individer med forskellige sprog. Andrés optrædener går ud over blot underholdning. De tjener som muligheder for enkeltpersoner til at finde trøst og tilfredshed. Dette koncept er forankret i den dybe forbindelse. Han deler med Marjorie. Sammen er de drevet af deres overbevisning om, at musik har kraften til at opløfte menneskeheden og motivere dem til at holde ud, selv når de står over for udfordringer. Parret bor på et majestætisk slot i Maastricht, Andres Fødeby i Holland. Dette historiske slot blev bygget i år 1492, længe før opfindelsen af kameraer eller kunstfærdige scener. Da André var et lille barn, kom han til slottet for at få klaverundervisning og vandrede rundt i de gamle rum og lod fantasien få frit løb. Han forestillede sig store lysekroner, udsøgte malerier og levende musik, der genlød gennem salene. Han havde ambitioner om en dag at kalde dette slot for sit hjem. Mange år senere blev hans barndomsdrøm til virkelighed. I øjeblikket fungerer slottet som deres hyggelige bolig, fyldt med glæde, mindre og delikat charme. André afholder interviews der og modtager elskværdigt besøgende på det samme sted, hvor hans barndomsforhåbninger engang boede. Deres partnerskab er som en langsom, indefuld dans, der har varet længe. De støtter hinanden, løfter hinanden og forbliver forenet under alle omstændigheder. André nævner ofte, hvordan han ville føle sig retningsløs uden Marjories tilstedeværelse. Hun giver ham stabilitet, koncentration og motivation. Hun bringer organisering i hans tanker og hjælper med at forvandle dem til mindeværdige optrædener. Sammen fungerer de problemfrit som en duo, en alliance dannet af beundring for hinanden, hengivenhed og stræben efter at bringe glæde til publikum gennem musik. Deres søn Pierre, der samarbejder tæt med Johann Strauss Orkestret, opretholder familiens arv. Han har forankret sig i den musikalske tradition, som hans forældre etablerede. Hele familiens bånd er vævet sammen i Andrés professionelle rejse og bidrager til den autentiske og varme atmosfære, der præger hans koncerter. Efter at have været gift i over 4 årtier, deler André og Marjorie fortsat ambitioner. De brainstormer innovative metoder til at sprede lykke globalt. Deres forbindelse demonstrerer, at kærlighed kan være stille og vedvarende. Den smukkeste kærlighed kan udvikle sig gradvist. Forblive blid og modstå tidens prøve. André joker ofte med at spille musik, indtil han fylder 104 og hævder, at han kun er halvvejs. Denne muntre udtalelse stammer faktisk fra hans dybe ønske om at fortsætte med at bringe glæde til andre så længe som muligt. Og han tror, at han kan opnå dette med støtte fra Marjorie ved sin side. Men det perfekte ægteskab garanterer ikke et liv uden sygdom. Hvilke helbredsproblemer tyngede ham? Bliv hos os. Når musikken går i stå, hans vej har omfattet mere end bare musik. Den har også involveret lidelse, angst og en kamp mod sin egen krop, som ofte har truet med at kvæle de elskede melodier. Han brænder så meget for. I lang tid troede man, at André Rieu var ustoppelig.
Han turnerede flittigt og spredte glæde, hvorend han gik som en dyrebar gave. Livet har dog en tendens til at give os uventede udfordringer. Hans nylige helbredsproblemer har vist, at selv de mest robuste individer kan blive trætte, og selv de mest livlige personligheder kan opleve perioder med dysterhed. Ved begyndelsen af denne nye fase var det globale samfund i gang med at komme sig efter en periode med ustabilitet. I takt med, at folk søgte en ren start, omfavnede André også denne genoplivningsånd. Han genoptog forbindelsen med sit elskede orkester og begav sig ud på en musikalsk rejse, der kulminerede i skabelsen af hans seneste værk, Happy Together. Gennem dette album forsøgte han at formidle et budskab om optimisme, lykke og enhed. Indkapslet i de beroligende toner i hans melodier reagerede publikum ivrigt. Ide de ivrigt ventede på annonceringen af koncertplaner, forestillede sig fremtidige rejser og nød udsigten til at opleve hans liveoptrædener endnu en gang. Men tingene tog en pludselig drejning. Datorer begyndte langsomt at forsvinde fra hans kalender uden varsel. Meddelelserne blev mere subtile, kort og vanskeligere at forstå. Hengivne fans, der ivrigt havde ventet på hans ankomst, blev ængstelige. Der var ingen eksplicit udtalelse, kun en uhyggelig tavshed og en sky af usikkerhed. Til sidst kom åbenbaringen, ikke fra André, men fra hans søn, Pierre. I en rolig og højtidelig video afslørede Pierre den alarmerende nyhed om, at André endnu engang stod over for en alvorlig helbredskrise. De nærmere omstændigheder ved sygdommen forblev ukendte. Implikationen var dog tydelig. Situationens alvor førte til en pludselig aflysning af en betydelig rejse i Mexico, hvilket påvirkede et stort antal personer. Vigtigst af alt rejste det et udfordrende spørgsmål. Hvor længe kunne André fortsætte sine globale rejseforsøg? Hver udfordring føles mere byrdefuld i en alder af 74. Dette var det ikke første gang. Hans helbred havde svigtet ham. I 2010 blev André ramt af et slag, da han blev diagnosticeret med vestibulær neuritis, en frygtelig sygdom, der påvirker hans indre øre og resulterer i tab af balance. Denne tilstand gjorde ham svimmel, svag og ude af stand til at optræde på scenen. Som følge heraf måtte han aflyse ture, tage længere pauser og revurdere den mængde stress, han kunne håndtere. I den periode kom han til en erkendelse. Han fandt ud af, at livet ikke kun handler om at arbejde mange timer og konstant være på farten, men at det også indebærer at finde ro, vise medfølelse og vælge lykke frem for stress. Han begyndte at prioritere sine passioner og undgå de ting, der tyngede ham. Og i en periode viste denne tilgang sig at være en succes. Han fandt succes i at balancere sine musikalske sysler med sit velbefindende. På Mexico-turen blev alle, inklusive André, mindet om kroppens begrænsninger og dens tendens til ikke altid at adlyde sindets befalinger. Den lange rejse, den betydelige tidszoneforskel og den ekstreme højde i Mexico City udgjorde alle udfordringer for ham. Selv dem med et godt helbred stod over for vanskeligheder, der var særligt overvældende for en person, der stadig var i bedringsprocessen. Han var ikke den eneste person, der blev påvirket. Et par orkestermedlemmer kæmpede også med vejrtrækningsbesvær eller med at dirigere uden problemer. Hovedvokalisten, Dono Alberti, oplevede næseblod. Nogen følte sig svimmel og desorienteret. Omstændighederne blev så bekymrende, at den eneste mulighed var at aflyse alle arrangementer, og André stod over for et vanskeligt valg, der gjorde ham ked af det. Uden en forsikring til at opveje tabet, var det økonomiske slag betydeligt. Det mest smertefulde aspekt for ham var dog ikke den økonomiske indvirkning. Det, der virkelig gjorde André bedrøvet, var erkendelsen af, at utallige ivrige fans var blevet skuffede. At bringe glæde til folk havde altid været fundamentet i hans liv, men begyndte til sidst at komme sig efter en uge. Denne hændelse har påvirket holdets tilgang til at organisere ture i den kommende tid. De har indset vigtigheden af forsigtighed og at beskytte sin far. Hvile vil prioriteres frem for farefulde rejser, der involverer lange flyveture, betydelige tidszoneforskelle og stor højde. Mexico City ligger i Andesbjergene, hvilket udgør en udfordring for besøgende. Den pludselige udbrud af influenza forværrede Andrés i forvejen vanskelige tilpasning til den store højde og gjorde det umuligt for ham at fortsætte. Pierre udtrykte oprigtighed, da han nævnte deres ønske om at omlægge de aflyste forestillinger. Han gjorde det dog klart, at det ikke ville være muligt uden hvile, akklimatisering og sikring af alle involverede sikkerhed. Senere reporter har de en tur til Chile i støbeskeen, og de er begejstrede for det. Det virker dog ikke muligt at besøge fjerne destinationer som Australien lige nu. Flyveturen til Australien varer næsten en hel dag, og det ville være uretfærdigt og risikabelt at udsætte André for en sådan stress igen i hans alder. Pierres stemme var fyldt med varme, da han nævnte, at min far er det 74 år gammel. Disse ord indeholdt en mild ærlighed. Begrebet aldring kan ikke benægtes. Trods ens robuste natur kræver den fysiske krop opmærksomhed. Forsigtighed i beslutningstagningen og sikring af Andrés helbred og lykke forbliver topprioriteter. Andrés optimisme holder trods alt. Han er fokuseret på at komme sig, genopbygge sine kræfter og møde de kommende dage med mod.
De første koncerter på hans turné i Storbritannien er planlagt til april med shows planlagt. Og han lover, at han vil gøre det med den sædvanlige passion. Han udstråler, på trods af, at han nu har brug for mere opmærksomhed på sit velbefindende. Men hvordan blev han berømt? Musikkens og magiens verden, André Rieu's vej til berømmelse og succes, startede i rolige og beskedne omgivelser, langt fra den travle by Paris. Han fremførte udsøgte melodier, men blev mere og mere modløs for hver dag, der gik. Hans medmusikanter var optaget af økonomiske anliggender, regler og konflikter inden for foreningen og forsømte musikkens sande essens og indflydelse på sjælen. Gradvist begyndte André at miste sin passion for musik og forsvinde længere og længere væk fra hans rækkevidde. I sit hjem fandt han trøst i nærvær af sin kone, Marjorie, der på det tidspunkt arbejdede som flersproget lærer. Hun observerede hans voksende desillusionering og indså hans potentiale til større ting. Marjorie tilbød ham urokkelig støtte og urokkelig tro på hans evner. Hendes urokkelige opmuntring gav ham endelig styrken til at bryde fri fra det orkester, der forårsagede ham ulykker. I 1994 grundlagde André Johann Strauss Orkestret, der i starten kun bestod af 14 medlemmer. Gruppen øvede med stor entusiasme og energi og fyldte hver tone med inspirationen fra verdens største private orkester, der nu kan prale af cirka 3 talentfulde musikere. Flere medlemmer har været loyale i over 2 årtier og skabt en tæt musikalsk familieatmosfære. Andrés rejse startede ikke udelukkende med Johann Strauss Orkestret. I 1978 var André, sammen med Gemma Serpenti, involveret i klassiske crossover-optrædener, hvor han tilførte traditionel musik et moderne og livligt præg. Gennem denne gruppe var han i stand til at udtrykke sin musikalske passion på en autentisk måde. Dette var det første fundament for den omfattende musikalske arv, han med tiden ville skabe. I 1987 besluttede han at omdøbe gruppen til Strauss Orchestra. Efter navneskiftet, der fandt sted i begyndelsen af 1948 og bestod af 12 musikere, fandt en magisk forvandling sted, da de begav sig ud på deres Europaturné. Publikum genopdagede deres kærlighed til valsemusik og følte, at genrens nostalgiske charme rørte manges hjerter og ændrede Andrés skæbne for altid. Han fik snart øgenavnet den moderne valsekonge, en titel, der tidligere blev holdt af Johann Strauss nummer 2. Andrés talent tiltrak et voksende orkester, inklusiv dygtige sangere og musikere som Carla Maffioletti, Marussia Lauerse, Carmen Monaca og Plattentenas. Men i de efterfølgende år voksede gruppen til at omfatte alt fra 80 til 150 kunstnere, afhængigt af spillestedet. Det medlem med længst anciennitet, Jean Sasson, har været ved Andrés side siden 1947. I 1995 indtraf et afgørende øjeblik under Champions League-semifinalerne mellem Ajax Amsterdam og Bayern München. Lige før pausen lykkedes det Ajax at score et mål, hvilket skabte en eksplosion af glæde på hele stadion. Midt i denne festlige atmosfære gik André ud på banen og spillede den en anden vals i pausen. Noget bemærkelsesværdigt udfoldede sig, da hele stadion svejtes sammen, sang i kor og forenede sig som en del af en stor familie. Dette særlige øjeblik overgik endda Michael Jackson i Holland det år. Han blev modtaget med åbne arme af verden, da han trådte ind på musikscenen. Hans musik fandt vej til husstande verden over, lige fra New Zealand til Mexico. Mere end 4 millioner eksemplarer af hans albums er blevet solgt over hele kloden. Hans liveoptrædener forvandlede sig til storslåede festligheder, fyldt med livlighed, musik og musik. Johann Strauss. Orkestret har underholdt publikum i forskellige lande, herunder USA, Canada, Europa, Sydafrika, Australien, Chile og Israel. Hver koncert er ikke bare Så til by SBI Barsenses Biet Show, men et mystisk eventyr med fortryllende slotte, udsøgt tøj og blændende lys. I 2007 konstruerede han en kopi i en naturlig størrelse af Wiens Schönbrunn Palace til sin verdensturné med titlen En romantisk Wiener Nacht. Scenen, som var enorm med sine 125 meter bred, 3 divemeter dyb og 65 meter høj, kunne kun være på de største stadioner. Den havde 2 skøjtebaner til springvand og et dansegulv til publikum. Sidste år, i 2008, opførte han et show i Melbourne, Telstra Dome, hvor over 68.000 mennesker overværede hans koncert. André formåede at balancere sine kunstneriske bestræbelser med sin iværksætterånd. I sine diskussioner nævnte han ofte Johann Strauss som inspirationskilde og bemærkede, hvordan komponisten drev flere orkestre i sit eget forretningsimperium, hvor hans søn Pierre havde en nøglerolle som vicepræsident. I mellemtiden forfulgte hans anden søn, Mark, en karriere som maler og omfavnede sine egne kunstneriske aspirationer.
Andrés Son de Passion ligger i valsen, som han ser som mere end blot en musikalsk genre. Det er et middel til at bringe glæde og lysstyrke til publikum, men det løfter konsekvent humøret. Ifølge André giver det at være til stede i sit publikum valsen mulighed for at guide dig i en dans, der giver genlyd i dit hjerte, om end kun metaforisk. Maestroen, der vandt roller over hele Australien. Australien har en særlig plads i André Rieu's hjerte, mens han rejser verden rundt med sin musik. Han har et ry for udsolgte koncerter og et højt albumsalg. I australske husstande er hans navn synonymt med glæde og positivitet. Trods kritik forbliver australiernes hengivenhed og beundring for ham ubestridelig. Nogle forfattere forsøgte at opsummere hans optrædensstil med forenklede vendinger, men adskillige andre brugte først tankeløse ord til at vurdere ham, mens en anden påpegede, at det, der hurtigt afviste ham, overså noget værdifuldt. Andrés optrædener og indspilninger bragte glæde til utallige individer, især dem, der ikke var bekendte med klassisk musik. Talrige nyfundne fans, der ønskede at prioritere tilgængelig og fornøjelig musik, mindskede ikke hans evner, men tillod snarere flere individer at værdsætte musik på en venlig og indbydende måde. I december 2008 nåede André en betydelig milepæl i Australien ved at modtage sin 100. Platinum certificering, hvilket indikerer hans musiks enorme popularitet. Han omsatte for $1 milliard fra CD'er og DVD'er i landet. Fra 2006 til 2011 var han den bedst sælgende musiker i den australske musikbranche. Hans succes skyldtes ikke at følge tendenserne eller ændre sin identitet, men snarere at forblive autentisk over for sin passion for musik og sit ønske om at sprede glæde. I forskellige dele af verden forsøgte personer at udnytte Andrés fortryllende evner. Efter den enorme succes med den film, der viste en af hans koncerter i Maastricht, og som blev den mest indtjenende koncertfilm i britisk historie, beskrev en anmelder den som klassisk musik, der nåede nye højder af delikatesse og nydelse. Omvendt hævdede en anden forfatter, at kritikere overså den sande essens og den iværksætteren, der var forbundet med den legendariske Johann Strauss fra fortiden. Andrés popularitet i USA voksede langsommere end i Europa og Australien. Men de, der kendte ham, betragtede ham som en livlig og glædesfyldt performer, der kunne bringe liv til et hvert rum med sin bue, sit smil og sin dans. En skribent fra en fremtrædende avis hyldede ham som en mester i performance og sammenlignede ham med den legendariske Liberace for hans evne til at blande musik med gnist og nydelse. André havde ikke noget imod, at kritikere stemplede hans optrædener som overdrevent sentimentale eller sukkersøde. Han så det som en form for ros. Han mente, at musik, kostymer og scenedesign skulle forenes for at skabe en magisk og udsøgt oplevelse for hans publikum. Og det var præcis, hvad han stræbte efter at levere, hver gang han gik på scenen. I 2017 opførte André et show på et større spillested i USA, der af en kritiker blev beskrevet som en levende popkoncert snarere end en formel klassisk aften. Anmelderen karakteriserede koncerten som en underholdende 2-timers oplevelse med en blanding af humor, Arthur Fiedler fra Boston Pops og Leonard Bernstein fra New York Philharmonic, der er kendt for at gøre klassisk musik mere tilgængelig for offentligheden. Trods både ros og kritik forblev Andrés evne til at skabe kontakt med mennesker gennem musik urokkelig. Han erkendte, at musik gik ud over teknisk perfektion og tjente som et middel til at overvinde livets udfordringer. Med sine optrædener forvandlede han hver scene til et centrum for lykke, livlighed og komfort. Hans glædesfyldte åndsindvirkning i Australien var ikke flygtig, men snarere vedvarende og strålede ud til i dag. André Rieu opnåede succes som en topsælgende kunstner i landet på grund af den følelsesmæssige forbindelse. Hans musik skabte for lyttere såvel som for verden. I Australien blev han ikke bare hørt, men omfavnet, hædret og inkluderet i deres musikhistorie. Trods verdens kunstneres flygtige natur, består André Rieu's fortryllende musik. Utallige australiere er betaget af hans valse og finder glæde i den melodiske charme fra hans violin, der giver genlyd i deres sjæle.